Der holdt Stangvik lige foden i gulvet. Og kan ikke få passivt spil. Start for lige sådan at isolere tankerne om det her. Og på 5 mål. Og det er på 7 forsøg. Det er altså meget godt smidt ind og meget godt fanget blandt venner og fjender. Og god redning selvfølgelig også. Ja, dejligt aggressivt målmandsspil. Prøv at se, hvor langt han kommer ud. Midtjylland ikke. Stangvik står stort igen i dag. En meget stor respekt herfra os til Ine Stangvik, 27 år i Norskeeper. Præstes man til at sige, at det går helt i sort lige nu. Det er ikke vel dig med konfetti og alskens ting i jubelscenerne her på Frederiksberg.